Performance-stykket her. Mænd i sandaler udført af Don Gnu er en af de 15 forestillinger, der bliver vist ved Junge Hundefestival, som begynder på entréscenen i Aarhus i aften. Junge Hundefestival er en festival for unge talenter i Europa, som kommer og viser deres nyeste produktioner eller producerer til festivalen. I alt vil 55 unge scenekunstnere fra 12 nationer i løbet af de næste 10 dage vise forskellige forestillinger inden for dans, performance teater og installationskunst. Man kan komme til at opleve mange meget anderledes teateroplevelser, end du ellers får her i landet. Junge Hundefestival kommer til at foregå på Arkhaus og entréscenen, hvor mænd i sandaler blandt andet skal spille. Er vi ude på at skabe en mode, ny mode? Ja. Altså, eller genskabe en mode. Det skal blive ind med sokker i sandalerne igen. Ja. Okay. Det er vi sikre på, at det gør. Næste sommer, så er det funky med sokker i sandalerne. Ja. Det får vi at se. Ja. Man kan opleve Junge Hunde International Festival for ny scenekunst fra i dag og frem til den 13. november.